Hej så alle sammen, velkommen til en afsnit på min kanal. I dag spiller det derinde på min server, og jeg skal vise, hvordan man laver en mine med MRL. Så det første er, at vi laver en mine, eller en mine størrelse. Så har jeg lavet en mine størrelse, meget god, meget lille. Ja. Så skriver vi RG, det er fine. Og så hvad den skal hedde, den her skal hedde YT. Det skulle faktisk have skrevet TR, men okay, lige meget. Så skriver vi RG flag, og så TY YT. Og så skal vi faktisk bare begynde at beslutte, skal der være PvP i den? Nej. Så skriver vi PvP, det er nej. Så skriver vi skal det kunne smadre blok, så er det blok break allow. Jeg mente allow. Sådan der. Og må det godt kunne placere blok. Og nej, det må de heller ikke. Så det er nej. Ikke place. Hvad? Sådan der. Og ja, nu har vi gjort så, at der ikke er PvP her. Man kan godt smadre blocks. Og at man godt ikke må smadre blocks. Og jeg mener, at man ikke må sætte blocks. Så kan vi faktisk godt smadre dem der. Så skal vi skrive MRL create. Og så den her skal også bare hedde YT. Så skriver vi MRL flag YT. Og så skriver vi faktisk bare set. Og så hvad man får nogle blok der. Jeg skal bare have fuld stone i. Og så skriver vi 100%. Og så det der tegn. Hvad? MRL list. Jo, den burde der findes. Så prøver jeg 9. YT. Settings. Ja, det er også det, jeg gør. Okay. Og så var det set. Godt, indtil videre. Og så, hvad der skal være i. Det skal være stone. Og så 50%. Okay, jeg valgte at kalde det noget andet. Så skriver vi det der. Bare med et S bag på nu. Nu stopper det. ML. Hvad? Hvorfor skriver jeg flag? Det er jo det, der er problemet. Der er ikke noget, der skal hedde flag. Sådan der. Og så vil jeg også gerne have, at der skal være noget. Ja, jern. Så jeg skriver iron. Det der er nede tegn. Så laver jeg bare blok. Og så skal det også bare være 50%. Så, nu er den 0%. Så skriver jeg MRL. For at den ikke skal sige det der hele tiden, så MRL flag is. Jo, du er YT først, ikke også? Jo. S. Og så sejl. IS. Sejl. And. Nå, jeg mangler lige true bagpå. Sådan der. Så nu bimler den ikke hele tiden. Det næste er, at vi skal skrive MRL flag. Og så navnet igen. Og så skal vi gøre, at den resetter hver 5. minut, skal min i hvert fald. Så skal vi skrive reset
delay. Og 5 minutter. Så har vi gjort det. Så kan vi skrive MRL reset YT. Så har vi simpelthen lavet det. Og den er altid forskellig. Så det er bare perfekt. Jeg vil sige tak fordi I så med. Hvis I nåede den her video, så håber I kunne lide den her video i hvert fald. Ses næste episode, hvor jeg laver måske en anden guide. Og ja, jeg vil sige tak fordi I så med. Hej.